Hun er vant til at løfte vægt, både dem af jern og lige såvel hendes egen. Men nu skal Stine Skogrand også hæve Herning IKAST håndbold som ny anfører. Hårdt. Det betyder mere. Det er en stor rolle, jeg har fået, som jeg skal tage godt vare på. En uvant udfordring for den norske højreback, der også var udfordret af den første disciplin på træningslejrens triathlon. 100 meter svøm i ertræk, det synes jeg er lidt meget. Hvorfor når man ikke er så god til det? Skogrand er kommet til for Silkeborg Vo i sommer og er godt nok grøn i IKAST, men bliver alligevel klubbens nye kaptajn. Først og fremmest så skal man jo vælge ud på kompetencer, og det har vi gjort her. Hun havde altså en profil og en adfærd, som stod og blinkede grønt fra start af. Starten på holdets interne konkurrence led ikke op til trænerens målsætning. Det er at vinde. Altså, der er ikke andet, der tæller i dag. Forholdet med Stine Skogrand svømmede sig i front inden cyklingen. Vi ligger nummer to, men vi hedder op nu. Der har været en række af midtjyske frontkvinder de seneste sæsoner, som har været kvindeligaens fremmeste profiler. Man kan ikke erstatte Veronica. Det kan man ikke. Erstatningen skal ifølge holdets nye norske anfører findes i samspillet og samhørigheden, der skal op på den store klinge. Sidste år så var det Vicky, som havde stort ansvar der, og mye stod på hende. Og nu bliver det vigtigt for os, at vi står sammen om det. Samlet kom Skogrands hold ind efter cyklingen, klar til den sidste spurt. Ja. Kom, piger. Godt, Tessa. Kom, I to. Det går godt, vi ligger forrest. Ja. Så Annie og Stine, de skal bare lige holde den sidste tempo hjemme. Et godt stykke fra at være hjemme var trænerne, der led på cyklen, men håndboldmæssigt glæder sig over den nye anfører. Så har hun nogle personlige værdier og en adfærd altså i hendes profil, og som gør, at hun er ekstraordinært spændende. Hun er det, man kalder en komplet eliteatlet. Det led anfører Skogrand og hendes hold op til med en suveræn triathlonsejr. Ja! Mens trænerne blev allersidst. Jeg punkterede. Altså lungen eller dækket? Ej, det er dejligt. Jeg synes virkelig, at det er fortjent. Vi har bare et godt team. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.